Vi har valgt Huntingtons og Korea-sygdommen. Det er en arvelig genetisk sygdom, og nu vil jeg gerne komme ind på, hvilke emner vi skal snakke om. Det første vi har, det er hvad Huntingtons og Korea-sygdom er, og hvordan vi karakteriserer selve sygdommen. Og bagefter vil vi gerne komme ind på, hvad årsagerne er til sygdommen, som arvelighed, og det vil vi gerne fortælle ud fra en stamtavle. Vi vil også gerne kigge på de fysiske og ikke mindst psykiske følger af sygdommen, sociale og familiemæssige problemer. En anden ting, vi også gerne vil komme ind på, det er behandlingsmuligheder for netop Huntington Korea-sygdommen. Vi vil gerne fortælle om, hvor udbredt den er i verden, her i Danmark. Huntington Korea-sygdommen. Jeg vil snakke lidt omkring, hvad den her sygdom er for slags sygdom, og hvad der karakteriserer den her sygdom. Huntington Korea er en arvelig genetisk sygdom, hjernesygdom. Der var en amerikansk læge i 1872, der beskrev den her sygdom. Han fandt ud af, at sygdomsgenet det lå på kromosom 4. Når man har den her Korea-sygdom, så vil tegnene på sygdommen vises cirka fra 30 år til 55 års alderen. Den her sygdom er blandt andet karakteriseret ved, at man laver sådan nogle ufrivillige og ukontrollerede bevægelser, som man ikke rigtig har styr over. Det kan fx være arme eller ben, som lige pludselig laver sådan mærkelige bevægelser. Og de her bevægelser, de kaldes for Korea. Korea er ufrivillige og ukontrollerede bevægelser. De her bevægelser ved at Korea har ingen rigtig hensigt. Hvis en person, som har Korea, som så forsøger at få de her bevægelser til at se planlagte ud for at gøre dem mindre synlige for andre. At sygdom er genetisk arvelig, skyldes, at der er sket en mutation i et bestemt gen, og i det her tilfælde, der er det sygdomsgenet, som er på kromosom 4, som den her amerikanske læge fandt ud af i 1872. Men hvad er årsagen til sygdommen? Som jeg sagde før, så er Huntington Korea en arvelig hjernesygdom. Når man har den her Huntington Korea sygdom, så medfører det, at man mister nogle hjerneceller. De dør, og det sker først i basal ganglierne, som koordinerer frivillige bevægelser og organiserer signaler til forskellige muskelgrupper. Nu vil jeg fortælle lidt omkring, hvad nerveceller og deres funktion er, da de er med til at danne vores bevægelser. Hjernen indeholder milliarder af nerveceller, som tilsammen styrer vores tanker, følelser og bevægelser, adfærd og de behandler vores indtryk, og som vi får udefra og fra kroppen selv. Og så er der nerveimpulser. Al slags information går til og fra hjernen, bliver sendt som nervepulser, og det gælder uanset om det drejer sig om sanseindtryk, eller besked om bevægelser eller tankevirksomhed. Huntington Korea medfører, at nerveceller dør, og det sker først i basalglierne med tiden spreder det sig til resten af hjernen. Som jeg sagde før, så dør mange nerveceller i det område, der kaldes for basalganglierne, når man har Huntingtons Korea. Basalganglierne er placeret i hjernens venstre del. Nu vil jeg gerne snakke om arveligheden og stamtavlen. Det gør vi ved at kigge på stamtavlen, ja. I dette tilfælde vil jeg gerne give et eksempel på en familie.
hvor vi kan se, at der er et par, nemlig en mand, som er firkanten, og en kvinde, som er cirklen. Manden, han har sygdom, og det markerer vi ved, at han er sort. Som vi kan se, har de fået 4 børn, hvor 2 af dem bærer sygdommen, nemlig en mand og en kvinde. Det er i anden generation. I tredje generation, hvor børnene har fået, hvor de selv har fået børn, der kan man se, at der er 5 ud af 11, næsten halvdelen af børnene, har fået sygdommen. I tredje generation, så kan man se, at 3 piger har fået arvet den her sygdom, og 2 drenge har arvet sygdom. Det vil sige, at det er en autosomal afgang, fordi det ikke er kun en af kønnene, der har fået det. Det er begge køn, der har arvet den her sygdom. Og så sker den her afgang i alle generationer. Det vil sige, at det er en dominant autosomal sygdom. Ja. Nu vil vi snakke lidt omkring, hvilke symptomer der er, når man har den her Huntington-Chorea sygdom. Jeg vil starte lidt og snakke om de psykiske symptomer, når man har Huntington-Chorea sygdom. Når man har, hvis en person har Huntington-Chorea sygdom, så vil den her person miste gradvist overblik over styringen af sin hverdag. Der kan opstå problemer med styring af f.eks. af økonomi, der kan opstå problemer på arbejdspladsen, og man kan få korttidsudkommelse. Og det kan gå ud over koncentrationsevnen. Den her syge kan blive meget irritabel. Alt i alt vil en person med Huntington-Chorea sygdommen ændre sin personlighed hurtigt og kraftigt i forhold til den personlighed personen havde i sit som raske liv, hvis jeg skulle kalde det sådan. Personen med Huntington-Chorea kan tale uhæmmet, spise uhæmmet. Personen kan blive mere og mere impulsstyret og kan ikke sætte grænser for sig selv, som personen var før det blev syg. Nu vil jeg snakke om de fysiske problemer, og efterhånden som sygdommen skrider frem, så opstår der ufrivillige voldsomme bevægelser, som skyldes forstyrrelser i nervesystemet. Den syge får gangforstyrrelser, taber ofte ting, og er tilbøjelig til at falde og slå sig. Det kan nemt opfattes, som om personen er beruset. Personen får senere i sygdomsforløbet problemer med at spise og tale, og hos andre kan ændring af adfærden være det første symptom. På grund af de her psykiske og fysiske symptomer, så har personen, der har Huntington-Chorea sygdommen, og sociale og familiemæssige problemer. Og det vil jeg snakke lidt omkring nu. Det kan være meget svært for de nærmeste, ægtefælle, familie og venner til den syge, at hjælpe den syge, som har forandret sin personlighed, og som får de her ufrivillige bevægelser. Samtidig med, at den syge har manglende sygdomsindsigt og svært ved ændringerne. Familierne har desuden ofte sorg og angst og vrede og dårlig samvittighed i forbindelse med sygdommens arvelighed. Så ofte isolerer familierne sig med deres problemer, hvor de har brug for faglig støtte og hjælp undervejs i sygdomsforløbet. Så det er meget vigtigt at støtte de her familier, så de kan klare sig på en vis god måde. Nu begynder jeg at snakke lidt om behandlingsmuligheder for den pågældende sygdom. Og jeg vil gerne snakke om, hvordan man kan gennemteste sygdommen. Man kan fx tage en DNA-test ved Huntington sygdommen. Denne diagnose stilles ud fra de typiske ufrivillige bevægelser og fundet ved lægeundersøgelser. Ved Huntington sygdommen, der kan der også laves en gentest. En gentest, som bekræfter diagnosen. Det er også muligt at via fostervandet at bestemme,
om ufødte børn bærer sygdommen. Det er også en undersøgelse, der ikke er helt uden risiko. Faktum er, at der ikke er nogen rigtig behandling, som gør, at man ikke længere har Huntingtons sygdom. En anden type behandling er, at man tager en blodprøve, før sygdommen opstår. Ved at runde det her projekt af, der vil vi gerne snakke lidt omkring, hvor udbredt det her sygdom er herhjemme i Danmark og i Afrika. Jamen, herhjemme i Danmark formodes ca. 400 personer at have sygdommen, og ca. 1500 personer siges at være i risikogruppen. Og i dag er der omtrent 2,5 millioner afrikanere, hvor mange nedstammer fra en skiblast med hollandske immigranter, der ankom til Sydafrika i 1652. Studier har vist, at immigranternes anfører Willem Schalk og hans kone var bærer af Huntingtons chorea sygdommen.